Det vil være synd at sige, at luften og omgivelserne omkring os her i april måned har været fyldt med glade, forestemte fugle og meget andet i samme retning. Nej, det har været meget koldt, og det lægger nu engang en dæmper på glæden og udfoldelserne. De vise MK'ere siger, at april 2017 har været den koldeste april i 44 år. Nu skulle der være forhåbning om, at sommeren snart, så småt, begynder at indfinde sig. Men koldt eller ikke koldt, fodboldfolket har været i gang for fuld styrke siden den 8. april. Så vi er så småt ved at kunne danne os et billede af, hvad der sker. Og selvom der er mange kampe endnu, er der ved at være forskel på Jørgen Hattemager og Kong Salomon. Også i maj måned, som vi står overfor, skal der spilles for fuldt tryk. Og i den nærmest uhyggelige serie 3 er der ovenikøbet tale om ikke alene normale kampe i weekenderne, men om hele to runder som aftenkampe. Så lad os kigge lidt på dem, og den første er allerede i begyndelsen af maj, hvor man har samlet serie 3 holdene til indbyrdes kampe. Anden omgang med aftenkampe i serie 3 er så berammet til den 24. Men det kan sagtens tænkes, at der bliver ændringer i den runde, så det gemmer vi lidt. Der er jo et par interessante ting inden for fodbold, som vil blive bearbejdet endnu mere i maj måned. Først og fremmest bliver det meget vigtigt at følge FK'ernes indædte kamp for at undgå den grimme nedrykning fra Sjællandsserien til, ja, så bliver det nemlig serie 1. Og her vil FK få 4 chancer i maj, og da de formentlig også skal ud i pokalkampe, får de nok at se til de gulblå. Endvidere vil det blive meget, meget spændende at følge med i serie 3, hvor 7-8 hold ligger tæt i toppen, hver for sig med oprykningschance. Her er altså 4 af de 5 hold, vi har fra Frederikssund Kommune i rækken. Så alt i alt venter der en veritabel fodboldmåned, maj altså, hvor du efter planen vil kunne komme til at følge med i det hele her på fjordbold.dk, og hvor du kan følge med hele tiden også i websitens dag for dag. Vi krydser fingre for meget mere af dem her, og ikke for andet, så for at vi kan komme en tur i skoven, lytte og se.